kan man sige, Sundhed på Arabisk er et projekt, som er finansieret af satspuljen midler. Og i vores ansøgning var vi så dristige at sige, at vi ville afslutte projektet ved at bruge en illustrator. Og det glæder vi os i øvrigt rigtig meget til at se. Ja, vi kender et gammelt ordsprog, kinesisk ordsprog, der siger, at billedet siger mere end 1000 ord. Og det er på baggrund af det, at min opgave er, i stedet for at lave lange, traditionelle referater, som ikke altid bliver læst, så prøve at lave sådan visuelt med nogle tegninger heroppe, og selvfølgelig også nogle ord til. Og meningen er, at når I så kommer tilbage, altså både undervejs, så kan man sige, at I også kommer tilbage, så kan I bare ved et blik på den her store wallpaper, som kalder det, så kan I sådan danne et billede af, hvad skete der egentlig den dag. Og hvad var det så lige, der blev sagt? Det skriver ikke ordret op af alt. Det er ikke sådan en simultan tegning og skrivning heroppe, hvor alt bliver skrevet. Men bare, hvis billederne er rigtige, så skulle jeg gerne genkalde nogle af de pointer, der kommer frem. Så jeg forholder mig her stille og roligt heroppe, som en slags lue på væggen, og bare tegner løs heroppe i løbet af dagen. Så det er sådan min opgave her. Ja. Måske har man et så det skal vi vise, og jo mere vi viser, at vi kan bruge de danske sprog, og nu vise, at det godt nok kan tale i et sprog, og et sprog, så sidder jeg på arbejde og lægger. Men det er faktisk sådan, fordi det er noget, det vi har fokus på. Fordi man skal jo ikke give det samme. Det siger vi lidt lavere. Hvis det er selv, det er sødt. Fordi vi mener, det er en god måde at prøve at være egentlig en talentspejler. Vi skal selvfølgelig have snart talent. Ja, og så føler det sig sikker i deres arabiske bagudtryk, altså tørmier, har fået undervisning om skrivevejen, eller som det kan spil, man kan have projekter i, altså fortsætte med det omfang. Og så ønsker det, at man fortsætter med det, så skal det altså ikke kunne være lidt forløbet. Og så er det en situation, man skal vælge, om man skal vælge det her eller noget der, som kommer med en bedre koordination. Der er åbenbart mange aktiviteter, som vi kunne gå til at lave til her. Det er brugt til ja, det er jo så er det godt, at vores skole er i gang til et projekt, hvor vi kunne tage til at bruge og udsyge. Det er ikke bare gratis, men altså, fordi det er jo, og hvis det sker flere,